Du sover 7-8 timer hver eneste nat, og vågner op mere træt, end da du lagde det. Det er ikke indbildning, og det er ikke fordi du har sovet for lidt. Dit handler om hvad der sker inde i din krop under søvnen, og de fleste mennesker mangler præcise den biologi, der gør søvn til ægte restitution. De fleste mennesker tror, at søvn er søvn, og det eneste det tæller er antallet af timer, og at kroppen automatisk restituerer sig bare du lukker øjnene og holder dem lukkede længere nok. Men søvn og ikke en tilstand. Det er en præcis sekvens af biologiske faser, og kun bestemte faser aktiverer de reparationsprocesser, din krop har brug for. Og det er netop disse faser. Den dybe søvn og REM-søvnen som moderne livsstil og biologiske fasesignaler systematisk underminerer, time for time, nat for nat. Lad os starte fra begyndelsen. Hvad sker der præcis inde i din krop de første 90 minutter af søvnen, og hvorfor er dette vindue det vigtigste biologisk set af hele natten? I de første 90 minutter falder du ned i den dybeste søvnfase, slow wave søvn, og det er her din hypofyse frigiver op til 70% af din daglige væksthormonproduktion i en enkelt puls. Væksthormon er ikke blot et muskelhormon, det er kroppens primære genopbygningshormon. Det reparerer celleskader, genopbygger immunsystemet, fremmer fedtforbrænding og vedligeholder alle organers funktion. Men her er det skjulte biologiske problem. Væksthormonpulsen i de første 90 minutter kræver, at du er i ægte dyb søvn, og den slår fuldstændig fra, hvis din krop registrerer blot et forstyrrende signal. Og det forstyrrende signal behøver ikke være støj eller lys. Det kan være en for høj kropstemperatur, et for højt kortisol, et sent aftensmåltid eller endda et glas alkohol fra 3 timer før sengetid. Og det næste overraskede forskerne, for da det målte væksthormonoutputtet hos mennesker, der drak et glas vin inden sengetid, fandt der en reduktion på op til 97% i det første dybsøvnvindue. Alkohol giver dig en falsk søvnighed. Det er ikke ægte søvnighed. Men en sædetjern og dybsøvn er biologisk fuldstændig forskellige tilstande, med modsat jættede effekter på dit restitutionssystem. Lad os nu gå til den anden kritiske søvnfase, REM-søvnen, som er ansvarlig for noget fundamentalt anderledes end den dybe søvn, og som er lige så vigtig for din daglige funktion. Under REM-søvnen udfører din hjerne en nødvendig og biologisk kritisk proces, den sorterer, konsoliderer og arkiverer dagens oplevelser og informationer til langtidshukommelsen. Det sådan neutraliserer REM-søvnen de emotionelle stressladninger fra dagens oplevelser. Din hjerne genbearbejder dem med lavere noradrenalin, hvilket bogstaveligt talt fjerner den emotionelle brod fra svære erindringer. Det er grunden til, at en nat uden tilstrækkelig REM-søvn efterlader dig emotionelt reaktiv, irritabel og ude af stand til at håndtere selv mindre stressfaktorer med den sædvanlige ro. Men her er det virkelig interessant. REM-søvnen er en fase, der ofte saboteres af det. De fleste mennesker går i de sidste 2 timer inden sengetid. Blot lys fra skærme, telefoner, tablets, computer og fjernsyn undertrykker melatoninproduktionen med op til 90% ved at blokkere signalvejen fra nethinden til corpus pineale. Melatonin er ikke et søvnhormon i traditionel forstand. Det er et biologisk tidssignal, der fortæller her eneste sjæl i din krop, at det er tid til at gå i reparationstilstand. Når melatonin er undertrykt af blot lys forbliver dine celler, biologisk i dagtilstand, selvom du er faldet i søvn, tror cellerne, at de stadig skal arbejde og ikke reparere. Men der er et problem med den klassiske anbefaling om at undgå skærme. De fleste mennesker finder det biologisk umuligt at holde op, og der er en præcis neurobiologisk årsag til dette. Social media og nyhedsstrømmer er designet med præcis det samme dopamin-stimulerende mekanismer som spillermaskiner, variabel belønning. Uforudsigelig information og social validering skaber en kompulsiv neurologisk slag. Den biologiske løsning er ikke viljestyrke. Det er at erstatte skærmstimulansen med en aktivitet, der aktiverer det parasympatiske nervesystem og sænker dopamintærskelen gradvist. Nu taler vi om det glymfatiske system, som vi har berørt i tidligere videoer, men i dag ser vi specifikt på, hvad der sker, når det ikke aktiveres ordentligt. Når det lymfatiske system ikke renser din hjerne effektivt, ophøber beta-amyloid og tau-proteiner signat for nat, og den kognitive effekt er målbar. Alle der efter blot
til netop med forstyrret søvn. Hændertaget er ikke en varfølelse, det er en biologisk målbar tilstand forårsaget af akkumuleret metabolisk affald i hjernevævet, som det glymfatiske system ikke har haft mulighed for at fjerne. Men er det virkelig interessant? Det glymfatiske system er 60% mere aktivt i sideliggende position end i rigliggende, og din sovestilling påvirker direkte effektiviteten af din natrensning. Lad os nu samle de biologiske faktorer, der systematisk ødelægger din restitution, og give dem navne, for du kan ikke reparere noget, du ikke kan identificere. Den første restitutionsdræber er inkonsistent sengetid, og dette er den mest undervurderede faktor, fordi selv 30 minutters variation fra nat til nat forstyrrer din cirkadiane biologiske ur med målbare konsekvenser. Dit biologiske udstyr er ikke kun søvn, det koordinerer hormonudskillelsen, immunsystemets aktivitet, kropstemperaturen og stofskiftet med præcision ned til minuttet, og inkonsistens kaster hele systemet ud af synkronisering. Den en restitutions dræber er et for varmt soverum. Din krop skal sænke kernetemperaturen med 0,5 til 1 grad Celsius for at initiere og opretholde dyb søvn, og dette kan den ikke i et varmt rum. Det optimale soverum er 16 til 18 grader Celsius, og forskning fra NIH viser at selv en enkelt måneds søvn i et rum på 19 grader overbrunt fedttilfælde og forbedrer metabolisk sundhed med 10%. Den tredje restitutions dræber er sen madindtagelse, og mekanismen er præcise og direkte. Insulin og væksthormon kan ikke eksistere simultant på høje niveauer. Hvis du spiser kulhydrater eller protein inden for 2-3 timer for sengetid, er dit insulin stadig forhøjet, når væksthormonpulsens skal til at frigives, og pulsen udskjuter sig eller forsvinder helt. Spis det sidste måltid minimum 3 timer inden sengetid, og lad det være proteinfattigt og kulhydratfattigt for at sikre insulin er faldet til baseline, inden væksthormonvinduet åbner. Den fjerde, restitutions dræber er kronisk kortisol, og dette er den faktor, der binder alle de andre faktorer sammen i et biologisk udbrud af forstyrret restitution. Kortisol og melatonin er biologiske modpoler. Når kortisol er forhøjet om aftenen, forbliver melatonin undertrykt, og din hjerne modtager ikke det tidssignal, den behøver for at initiere reparationstilstand. Det mest effektive protokol til at sænke aftenens kortisol er en specifik rækkefølge af handlinger i de 2 timer inden sengetid, og præciseringen i rækkefølgen er vigtigere end de individuelle handlinger alene. Skridt 1 er lysovergangen. Til timer inden sengetid damper du alt overhead lys, og erstatter det med varme amberlamper under 2100 Kelvin, der ikke triggerer den blå lysbane til corpus pineale. Skridt 2 er termisk nedkøling. Du sænker termostatets temperatur til 16 til 18 grader, eller du tager et varmt bad 60 til 90 minutter inden sengetid, hvilket paradoksalt nok sænker kernettemperaturen efterfølgende. Skridt 3 er kognitiv aflastning. Du skriver den næste dags opgave ned på papir inden. Du lægger det, fordi en åben kognitiv lukke aktiverer dorsolateral præfrontal cortex og forhindrer hjernens overgang til søvntilstand. Skridt 4 er konsekvent opvågningstid, selv i weekenden, fordi der er opvågningstidspunktet og ikke sengetidspunktet, der forankrer dit biologiske ur mest effektiv. Og gik det næste overraskede søvnforskerne, der fandt at forsøget på at sove længe i weekenden for at indhente søvnunderskud faktisk forsinker dit biologiske ur med op til 2 timer og skaber social jetlag. Det er grunden til, at mandag morgen føles biologisk, som om det er klokken 5 om morgenen for din krop, selv om du sov til klokken 9 om søndagen. Men vent, det er ikke hele historien, fordi det er et område, som meget for sundhedskanaler nogensinde diskuterer, og som saboterer millionær af menneskers søvnkvalitet på cellulært niveau, næringsstofmangler. Magnesium er det hyppigst manglende mineral i den vestlige kost, og det er direkte involveret i aktiveringen af GABA-receptorerne, der bremser nervesystemets aktivitet og tillader overgangen til søvn. Magnesiumglycinat, den form, der absorberes bedst, tager 30-60 minutter inden sengetid, er dokumenteret til at reducere søvnlatenstiden, forøge dyb søvntid og reducere natlige opvågninger. L-theanin, den aminosyre, der naturligt forekommer i grundtyro, øger alfa-bølgeaktiviteten i hjerne og skaber en tilstand af afslappet afvågenhed,
det letter overgangen til søvn uden at forårsage søvnighed. Ashwagandha, rodens aktive bestanddel, with anderledes, har vist sig i dobbeltblinde, randomized studier, at reducere kortisol med op til 77% og forbedre søvnkvaliteten signifikant over 8 uger. Men her er det virkelig interessant. Den dybeste og mest oversat faktor for søvnkvalitet er ikke, hvad du gør om aftenen, men hvad du gør om morgenen. Morgenlæser i øjnene inden for det første 30 minutter efter opvågning sætter din suprachiasmatiske kerne, din biologiske masterur, og starter en 14-16 timers nedtælling til din naturlige søvnimpuls. Den nedtælling friver adenosin gradvis det søvntrykkshormon. Det bygger sig op, og til sidst giver de det naturlige søvnbehov, der er forudsætning for restitutionssøvn. Og det er præcis grunden til, at koffein om morgenen ødelægger din aftensøvn. Det blokerer adenosinreceptorerne, og når koffeinet forsvinder om eftermiddagen, er det akkumuleret for meget adenosin for hurtigt, hvilket skaber et energidik og forvrænger søvnprocesskurve. Den biologiske løsning er at vente 90 minutter med første kaffekop, og i de 90 minutter skal adenosin have lov til at klire naturligt, hvilket giver dig mere stabil og jævnt fordelt energi hele dagen. Men der er et problem med den måde. De fleste mennesker forsøger at forberede deres søvn. De fokuserer udelukkende på aftenen og ignorerer fuldstændig, hvad der sker om morgenen, som er den egentlige biologiske nøgle. Om morgenen, inden for de første 30 minutter efter opvågning, eksponerer du dine øjne for naturligt morgenlys i mindst 10 minutter uden solbriller for at nulstille din biologiske masterur. Derefter venter du 90 minutter med kaffen, spiser et proteinrigt morgenmåltid og begynder dagen med et kortisolniveau i balance, der er forudsætningen for aftensøvnens kvalitet. Om aftenen begynder overgangen til timer inden sengetid, lys dæmpes, skærme lægges væk, et varmt bad kan tages til næste dags opgave skrives ned, og rumtemperaturen sættes ned. Sengetid er konsekvent og identisk 7 dage om ugen, 355 dage om året, fordi dit biologiske belåner konsistens med dybere søvnfaser og mere effektiv væksthormonudskillelse, og du sover i et koldt mørkt rum i sidelagsposition med magnesiumglycinat og eventuelt L-theanin, som biologisk understøttelse af de søvnfaser, din krop har brug for, kan du forvente og fornå. De fleste mennesker oplever de første målbare ændringer inden for 3 til 5 dage. Inden for de første 3 til 5 dage reduceres den tunge morgentungsindighed, og mange rapporterer for første gang i lang tid at vågne op med en naturlig energi, ikke drevet af koffein, men af biologisk genoprettet restitution, fra uge til begyndte kognitiv klarhed at forbedres, hjernetågen letter. Koncentrationsevnen øges, og den emotionelle reaktivitet, som forstyrret REM-søvn forårsager, reduceres målbart. Fra uge 4 rapporter de flest en fundamental ændring i oplevelsen af deres energiniveau. Ikke den kunstige stimulering af koffein og sukker, men en jævn og vedvarende biologisk energi, der holder sig stabil hele dagen. Du har ikke sovet forkert, fordi du manglede viljestyrke eller disciplin. Du har sovet forkert, fordi ingen har fortalt dig den præcise biologi bag hvad der faktisk skal til for at sove rigtigt. Din krop har hele tiden forsøgt at reparere sig selv. Det glymfatiske system har ventet på at rense din hjerne. Væksthormonet har ventet på at frigives. Immunsystemet har ventet på at genopbygge sig. Nu gaver du din betingelserne, og det reagerer med din biologiske præcision og konsekvens, som det altid har haft kapacitet til. Ikke fordi du tvang det, men fordi du endelig kommunikerer med din krop på det præcise biologiske sprog, den er programmet til at forstå. Hvis dette resonerer med dig, abonner på Krop Kode, og del denne video med nogen, der vågner træt her morgen. Og ikke ved hvorfor, her hos Krop Kode nedbryder vi den præcise videnskab bag kroppens biologi. Så du forstår ikke bare, hvad du skal gøre, men præcis hvorfor det virker på cellulært niveau. Sæt tommelfingeren op, kommenter neden for filken af de 6 restitutionsstræber. Du genkender fra dit eget liv, og del det med nogen, der sover, men aldrig føler sig udhvilet. Du sover i allerede nu lærer du at restituere. Og husk, dit problem har aldrig været søvnlængden. Det har været søvnkvaliteten, og de biologiske betingelser, du giver din krop for at udføre en reparation, den altid har været designet til. Nu ved du præcis hvad problemet er, og du har koden til at løse det.